Godmorgen alle sammen. I dag er det mandag den 12. august 2024. Jeg tror faktisk, der er mange, der sådan starter i skole og starter i gymnasiet og sådan noget i dag. Det er sådan en spændende dag, føler jeg. Klokken den er lige lidt over 9. Jeg har lige været i bad, som I kan se, og jeg skal faktisk være til et event her klokken 10 allerede. Så jeg har måske en lille smule travlt, især fordi mit hår er wet. Men i den her vlog, der tænker jeg bare, at jeg igen vlogger 2 dage i mit liv. Den her mandag og tirsdag sker der nemlig sådan ret spændende ting, og jeg føler bare, at det kunne være mega hyggeligt at tage jer med. Så i dag mandag, der skal jeg allerførst til et event sammen med Mathilde Ravn, som har lavet en tøjkollektion med Design by C. Og det bliver afholdt på grød, så det er med morgenmad. Det er også derfor, at vi spiser noget herhjemme, fordi vi skal vist have sådan noget lækkert chia-grød derhenne. Så det bliver mega spændende og et hyggeligt lille event. Jeg ved faktisk ikke helt, hvem der kommer, men det får vi at se. Og så lige her senere, der skal jeg på museum. Det er det der nye Museum of Illusions. Og der tager jeg simpelthen Storm og Victor og min kæreste Skjold med. Så vi skal lige have sådan en hyggelig eftermiddag. Jeg ved i hvert fald, at mine brødre de starter i skole i dag, så jeg skal lige til Valby for at hente dem. Og så skal vi så her tilbage. Og så sådan senere i aften, der skal jeg mødes med en pige, der hedder Laura. Det bliver meget hyggeligt. Hun var til vores Duo 22 event, fordi jeg synes bare, hun var stilet, og så tænkte jeg at invitere hende. Og hun er bare mega sød, så vi har aftalt, at vi skal lave noget i dag. Så jeg tror, at vi tager i Kødbyen for at spise sådan lidt dim sum på en restaurant derhen, der hedder Makasasa. Så det bliver spændende og hyggeligt. Det er i hvert fald det, dagen bringer på i dag. Og så i morgen, der skal vi skyde vores andet drop med Duo 22, så det kan komme op her den 9. september, er jeg ret sikker på, det launcher. Så det bliver så spændende endelig sådan at kunne udkomme med lidt mere. Katrine og jeg, vi har vores eget tøjmærke, Duo 22, og vi har kun én kollektion ude, og man er sådan ved at blive sådan lidt nu-agtig. Men nu kommer der endelig en til, sådan så der kommer lidt diffusion, og det er virkelig lækkert. Så ja, følg egentlig bare med de her 2 dage. Det skal nok blive mega sjovt og hyggeligt. Jeg har faktisk lidt travlt, fordi klokken er nemlig blevet 9.23. Det er mere fordi mit hår er vådt. Det er det, der gør, at jeg har det travlt. Nå, men jeg tænker lige, at jeg kan komme med en live-update her, fordi det har jeg slet ikke fortalt til jer. Hvad jeg skal sige det, Skjolde? Min kæreste, han har slået sig. Så min kæreste, han er desværre kommet til skade, og han har været ind og ud af hospitaler, og nu er han så blevet opereret. Det, der skete, var, at han faldt, og han har derfor slået sin menisk, og det er en ret alvorlig knæskade. Og det her, det skete for sådan noget 3 uger siden, og det var helt galt, da jeg rejste til Sakyntos og sådan noget. Så fik han så en operation på Hvidovre Hospital, hvor han så fik opereret menisken. Dog var der også noget med korsbåndet og noget med hans lårbensknogle, men det har de ikke gjort noget ved. Det er kun menisken, der er blevet opereret, og det er sådan den knæoperation, der har længst helingstid. Så lige nu, der går han rundt med krykker, og så er han i rullestol. Så vi har faktisk en rullestol heroppe lige nu, og det er mega synd for ham. Så i dag skulle jeg også på museum med Storm og Victor, og det er derfor, jeg lige tager ham med i rullestol. Det er bare så, I ikke lige senere tænker, hvad fuder gud der, fordi min kæreste pludselig bliver rullet rundt i en rullestol. Men det er virkelig synd for ham, og vi må alle sende ham helbredende tanker. Så fik jeg gjort mig klar, og her kommer lige en lille outfit check. Den her strik, den er fra Naked, og så har jeg de her jeans, som er fra Zara. Så har jeg min Adidas Samba på, min Bottega Veneta taske og lidt smykker. Så ja, nu er jeg klar til morgenmads event. Jeg skal lige huske mine læbprodukter. Vigtigt. Så jeg skal egentlig bare cykle derned, så lad os egentlig bare komme ned til min cykel. Klokken er 20 minutter over 12 nu, og jeg er kommet hjem fra event. Det var mega hyggeligt, og jeg sad bare og snakkede vildt meget sammen med Mia Rasmussen og Christine Trinkjær. Jeg fik faktisk ikke rigtig gjort noget med mit hår. Jeg fyndtørrede det bare, men det er faktisk fint nok i dag, føler jeg. Jeg plejer ikke at sådan rigtig kunne lide mit hår, uden jeg lige gør et eller andet ved det, fordi jeg føler, I ved, jeg er i gang med min hår journey, så det er sådan, jeg føler det her lidt. Ja, men jeg føler faktisk, det ser helt fint ud. Prøv lige at se. Altså, det er også abnormt blødt heroppe. Det er bare hernede, det bliver sådan lidt spaltet, men det er blevet så meget bedre med tiden, virkelig. Nu er det jo også 1 år siden, jeg fik klippet en hel chunk af. Så det passer mig bare cirka med, at der er vokset 12 cm, plus jeg lige er blevet klippet sådan 3 gange efterfølgende også. Jeg skal også have klippet spidser her i start september igen. Sådan så jeg hele tiden bevarer tykt hår forneden også.
Men nu er det næste på dagsordenen jo, at jeg skal på museum. Vi skal på det der Museum of Illusion, som jeg også lige fik nævnt i morges. Og der skal lige lidt planlægning til, fordi jeg har jo en kæreste i rullestol herhjemme. Og så har jeg to små brødre. Så sagen er den, jeg skal med et tog til Valby. Så skal jeg hente mine brødre tilbage her til Vesterbro. Så skal jeg op i lejligheden hente min kæreste. Vi skal have hans rullestol ned på en eller anden måde. Jeg tror, at jeg forstår mig, Victor, til at hjælpe mig. Og så går vi hen til museet. Og så tænker jeg lige, at vi skal have noget frokost, inden vi går derind. Fordi vi har købt billetter til kl. 14. Jeg tror dog, det kun er sådan vejledende tider. Men jeg tænker lige, at vi får en bid mad inden. Og jeg har virkelig lyst til sunset. Og jeg ved, der ligger en sunset lige overfor. Så det kan være, at vi hopper derind. Nu skal jeg lige rydde lidt op. Jeg skal lige ringe min ting og sådan noget. Det fik jeg ikke lige noget i morges. Og så den er lige tilbage. Her forleden, der fandt jeg en gammel sang, som jeg plejede at lave sådan en YouTube-video med. Kan I huske den her? Men så tænkte jeg, der var faktisk sygt mange af sådan nogle sange, som jeg engang brugte, altså sådan for 10 år siden i mine YouTube-videoer. Så nu har jeg lavet en playliste på Spotify, der hedder YouTube Nostalgia, hvor jeg sådan har samlet alle de der sange, som jeg brugte engang. Og jeg føler sådan, hvis I så YouTube dengang, og i hvert fald så mine videoer. Jeg tror også, at Astro Olsen og sådan noget brugte de der sange i hendes videoer, og sådan nogle forskellige YouTubere. Så prøv at gå ind og give den et lyt, for jeg føler måske, at nogle af jer sådan godt kan huske de der sange. Det er nogle gode sange faktisk, det er virkelig gode sange. Jeg kan lige linke den dernede i beskrivelsesboksen. Komplimenterede virkelig mit outfit i dag. Han sagde sådan, at det var 10 ud af 10. Det var sådan et basic Scandinavian girl-agtigt. Men han kunne godt lide det, så jeg tror bare, jeg beholder det her på i dag. Nu skal jeg lige ned og have et tog til Valby, så jeg kan hente mine små brødre. Så lad os egentlig bare komme ned og fange et S-tog. Så har jeg hentet mine brødre, Storm og Victor. Hej. Hvordan har I det i dag? Vi har det okay. Ja. Godt. Og vi skal på museum i dag, så jeg har lige været hen og hente dem. Ja, yeah, Museum of Illusion. Glæder jeg? Ja, vi glæder mig meget. I skal faktisk lige se Skjold, for jeg har så ikke vist Skjold til vloggen her. Skjold, er det okay, at jeg lige siger hej? Her er den syge patient, og hans knæ ser sådan her ud lige nu. Så vi skal have ham med på museum. Og han går selv ned med krykker, men vi skal have den der rullestol ned. Ja. Ja. Så det skal vi lige hjælpe hinanden med. Teamwork, er vi klar til det? Jeg tog den lige op. Yeah. I hope I don't fall. I just want to... Don't fall. Se. Vi skal prøve det. Kommer ikke til at være så godt. Vi gør vores bedste. High five. Kan du være der? Ja, en lille smule. Skal den røde åbne? Oh my god. Det er bare en space. Oh my god. Så kom vi ud, alle helskinnet. Det var godt. Vi fik den ned, og det gik, som det skulle. Så nu er vi bare på vej mod det der museum. Det er lidt cute. Vi er lige hoppet ind på Sunset Boulevard for at få lidt lækkert mad. Nu er vi kommet til Museum of Illusion. De glæder sig rigtig meget. Yep. Jeg har bestilt billetter, så jeg har dem på min telefon. Vi skal bare ind. Puzzle. Det er sådan, man siger det. Skjold, kan du godt hjælpe mig med den her? Ja, det kan jeg godt. Skjold er the brainy one. Vi tager en sag. Maybe we need a brainy one. Someone like Skjold. Hvad er det, der er lidt deformer? Hvordan er det nu, man siger Skjold navn på engelsk? Skjold. Ja. Det var
amazing. Rigtig godt. Var det sjovt? Ja. Yeah. Hvad var det sjoveste slash sejeste? Tunnel. The Tunnel. Yeah. The Tunnel. Ja. Yeah. Forståeligt. I ved ikke hvordan, men det følte, at det gik upside down sådan. Ja. Yeah. Det var mærkeligt. Man blev virkelig svimmel. Det gør godt. Tak for det. Der er ingen at finde. Det er sunny ude i dag. Virkelig sejt. Hun made it. Vi er kommet hjem fra museum nu, og mine brødre de er blevet hentet af deres mor. Så klokken den er 10 minutter i 5 nu. Min kæreste og jeg, vi har været virkelig glade for HelloFresh. Sådan altid okay, det her kommer mega sådan random i videoen, men jeg vil bare lige fortælle jer, at min kæreste her, vi har haft abonnement på HelloFresh in like forever. Vi elsker det. Jeg ved synes ikke, hvad vi skulle gøre uden. I går der fik vi den her, og den smager synes så godt. Den er så simpel og lækker, men det er bare, ja, så lækkert. Og her forleden der fik vi også den her sygt lækker, seriøst. Vi får 3 retter om ugen, hvilket passer perfekt med, at man også måske lige sådan tager ud og spiser, eller er andre steder, når der skal spises mad. I morgen, der skal jeg lave den her til min kæreste her, den har jeg faktisk glædet mig til. Det er cremet svamperisotto med trøffelolie og stegt broccolini. Prøv lige at overveje, altså jeg tror virkelig, den er lækker. Og jeg vil bare lige sige, at hvis nogen af jer er interesseret i en rabatkode, så kommer der en senere i videoen. Så stay tuned for that. Men hvis I følger med, så ved I også, at vi har været rigtig glade for det. Men jeg skal faktisk vise jer noget, for jeg er begyndt at hækle en taske. Og jeg tror aldrig, jeg har hæklet noget, jeg synes selv er så flot. Og det er fordi, for cirka et år siden, der købte jeg en hæklet taske af en pige på Thais. Den her taske, og det er sådan lidt en anden slags hæklet taske. Jeg synes seriøst, den var så flot. Også fordi, prøv lige at overveje alle de der forskellige stitches, hun sådan har brugt. Det er seriøst den flotteste taske, og den er bare så sommerflot og passer bare sådan til alt, føler jeg. Nu har jeg prøvet at genkreere den. Og det er jeg egentlig i gang med, bare med nogle andre farver. Jeg tænker, at den skal være lidt lyserød-agtig, fordi jeg er blevet sådan lidt pink girly. Det har jeg ellers aldrig været. Prøv lige at se, hvad jeg har lært at lave. Så det her, det er bunden. Og så har jeg lavet de her seje stitches. Det her, det er en star stitch, og det her, det er en jasmine stitch. Så den er jeg i gang med at lave. Og så aber egentlig bare efter her, så jeg er nået cirka her til min egen taske, og så mangler jeg alt det her. Men den bliver virkelig flot, tror jeg. Så det er altså det, jeg er i gang med, og det er jeg blevet sådan helt obsessed med. Her om en halv time, så kommer Laura hjem til mig, og det bliver hyggeligt. Og så skal vi som sagt ud og spise dim sum, så det glæder jeg mig til. Nå, vi sidder nu her på... Hej. Yes. So, may I take the menu? Yes, yes. Thank you. Nå, det er fordi, vi har jo lige... Ej, hvor vildt. Vi har lige bestilt på den her lille iPad, og så har vi lige fået vores... Nå, men jeg har mødtes med Laura. Vi har lige været lidt hjemme hos mig, og vi har lige fået en lille, eller hun har lige en lille Cola Zero. Nej, Pepsi Max med til os. Så vi hygger her, og vi har sat os på Magasasa Dimsum. Ja. Kan jeg ikke prøve det, fordi vi havde bare lyst til sådan noget lidt lækkert. Er det kinesisk egentlig? Ja. Er det ikke det? Jo, sådan lidt retter, så vi har bestilt lidt dumplings, we love. Lidt og Asian spring rolls. Ja. Og noget lækkert nudel og sådan noget. Så det glæder vi også til at kommer. Så har vi fået vores fried dumplings. Nu skal vi smage. Det er lige nogle timer senere. Jeg glemte simpelthen mit kamera, da vi gik ud for at spise. Men det var mega hyggeligt sammen med Laura. Virkelig sød pige. Men vi hyggede og snakkede og get to know each other. Men så kom jeg hjem, og så hæklede jeg videre på min taske, og I skal lige se. Jeg er ret excited over den her. Prøv at se, jeg er blevet færdig med de her jasmine stitches. Så nu har jeg lige lavet en runde fastmasker videre på de der led. Så den bliver virkelig god. Nu har min kæreste lige lagt sig i sofaen og venter på mig. Fordi at vi skal lige se et afsnit Vikings. Jeg skal virkelig tisse, kan jeg? Så kommer jeg lige ind på toilettet og sagde sådan shit. Så nu vil jeg bare lige fjerne min makeup og gøre mig sengeklar, og så skal vi bare hygge. Det har været en mega god dag i dag. Jeg har virkelig hygget mig meget. Og i morgen bliver virkelig spændende. Der skal vi jo på Duo 22 shoot. Så kan vi også se de styles, der kommer ud næste drop. Det bliver virkelig vildt. Jeg glæder mig generelt bare til sådan alle de Duo 22 drops, der kommer sådan her i fremtiden. Fordi det bliver bare bedre og bedre. Altså sådan virkelig. Så nu tror jeg egentlig bare lige, at jeg vil sige godnat. Og så ses vi igen i morgen.
Godmorgen, guys. Så bliver det tirsdag den 13. august 2024, og klokken den er 10:15. Min kæreste og jeg, vi har sovet længe i dag. Eller det vil sige, at min kæreste sover faktisk stadigvæk. Så jeg tænker egentlig bare lige, at jeg vil få lavet mig lidt morgenmad. Og jeg tænker lige, at jeg vil koge mig et æg, hvis vi har flere æg. Jeg husker det, som om vi har et tilbage. Et lille æg. Og så vil jeg også lige vaske mig en bolle. De her, de synes mega gode robotsboller. Ej, hvad fuck? What? Jeg synes ægget sad sådan lidt fast. Altså sådan, jeg kunne rigtig få det op, så tager jeg det op. Hvad sker der? Jeg tror, det er fordi, at den har ligget og blevet frosset her i bagsiden. Ej, hvor nøjeren. Nå, men så kan jeg jo ikke koge det alligevel. Ew. Så klokken den er blevet 12:30 nu, og jeg skal jo som sagt til shoot. Eller på shoot her klokken 1. Siden den løb lige fremme, men det føler jeg bare altid, den gør. Så lige pludselig så går minutterne så hurtigt, hvor man bare sådan, hvad skete der? Jeg sidder lige og lægger en makeup, fordi det er jo faktisk mig og Katrine, der skal være modeller i dag. Vi skal jo som sagt skyde drop 2 på Duo 22. Det bliver sindssygt, især fordi, at sådan, det bliver bare så fedt at få noget lidt andet ud. Det drop, der kommer nu, det er sådan det mindste drop, men det er fordi, der nogle gange sker der sådan lidt ændringer og sådan noget i forhold til, hvad der kan nu at komme hjem og alt sådan noget med produktionen. Og det må man simpelthen bare finde sig i. Men som jeg også sagde tidligere, så skal vi virkelig, altså der kommer de fedeste ting ud på sigt, så I skal virkelig bare følge med, og I kan jo eventuelt hoppe ind og følge vores Duo 22 CBH profil på Instagram. Det vil i hvert fald gøre os mega glade. Men jeg sidder som sagt lige og lægger lidt makeup. Det er så varmt i dag. Jeg var lige sådan hurtigt ude, og det er virkelig sådan sommerstemning. Jeg elsker sådan, at det gode vejr føler jeg bare sådan at komme tilbage her i august. Det er så rart, virkelig. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg lægger sådan lidt en meget glam makeup, men lidt let i det. Og jeg skal lige have lidt bronze her på. Jeg har virkelig svært ved at blive brun her. Det er altid der, jeg sådan er blegest, hvilket er irriterende, fordi jeg føler, det er sygt flot, når man er brun her. Så nogle gange, når jeg skal have taget billeder, hvor man kan se det her foran mig, så tager jeg altså lige en omgang bronzer her. Det ved jeg ikke, om nogen kan relatere til. Nå, men jeg har som sagt lidt travlt, fordi at jeg skal lige pakke nogle ting, sådan jeg skal have med og sådan noget. Og så skal jeg jo også lige lægge min makeup færdig, og min øjenbryn har søst drillet mig de her dage. De er også sådan, jeg har ikke farvet dem, som I kan se, at de er sådan meget lys i det. Og når jeg så har skulle fylde dem ud, så har de bare lige crap. Men nu prøver vi igen i dag. Og i dag ude på shoot, der kommer Katrina selvfølgelig, min partner, veninde, anden ejer af Duo 22. Så kommer Clara, som arbejder for Relevance. Så kommer Jeppe, som jeg vitterligt mødte, da jeg var på Chas og Mika optagelser til gameshow nummer 2, som faktisk burde snart komme ud. Vi optog i marts, og sådan ad i hvor det bliver af. Jeg tror, det faktisk kommer ud til september, for at være ærlig. Og der, hvor vi skal skyde det, det er inde på Goddersgade, faktisk i Jane Kønigs butik, men i lokalet ovenover. Jeg kan lige vise de styles, der er i næste drop ude på selve shootet. Det bliver i hvert fald 3 sådan bluser, og så et par mega nice cargo pants. Og så det bælte, vi lavede i drop 2, bare i sort. Så det er egentlig et meget stille og roligt drop, men seriøst, jeg glæder mig så meget til det drop, der kommer efter. Fordi jeg har lavet nogle jeans, som vi faktisk har kaldt Louise jeans, fordi, I don't know, vi har lavet dem. De er så nice. Altså seriøst, you guys will love it. Det kommer også bare den flotteste sådan byen top med sådan nogle, det bliver så fedt. Nå, men jeg prøver lige at udfylde min øjenbryn, og så skal jeg lige hoppe i noget tøj og pakke en taske, og så skal vi afsted mod shoot. Så jeg er klar til shoot. Wow. I forstår ikke, hvor meget jeg har løbet rundt endnu. Men I made it. Så jeg skal bare ned på min cykel og cykle mod Goddersgade. Så er jeg kommet oven på Jane Kønigs butik i det her flotte lokale, vi har fået lov til at låne til vores shoot. Og nu skal vi lige gå ind til de andre. Så her har vi dagens team. Emirna. Hej. Vi vlogger altid samtidig efter Nå, men vi har Jeppe og Faye. Hej. Hello. Hey. Og Clara. Hej. Vi er i gang med at gøre stylesene klar, og så skal vi egentlig til at skyde produktbilleder, og så freestyle lidt, og så videre. Så det er godt, og det bliver spændende. Jeg lige hoppede i en af de toppe, som kommer ud her i anden drop. I skal lige se den. Man kan have den begge veje, så lige nu har jeg sådan vendt den om, så er kurvet sådan bagpå, så man kan også vende den om, så kurvet er foran. Den er virkelig cute. Jeg kan godt lide længden på den også. Jeg har lige fået taget billeder i den her. Ej, flot. Den her er en ny kollektion, den her er en ny kollektion, og de her trousers-kollektion. Trousers. Vi skal blive så internationale nu. Så nu er det lige Katrine, der skal have skudt billeder. Jeg er hoppet i den anden top, som også er i droppet. Nu vil jeg lige vise jer den. Jeg har en størrelse small på lige nu. Det er sådan en gul striktop, og så er der sådan et glitter i. Den er virkelig fin. Og de her kommer også i vores drop. Okay.
Så er jeg hoppet i den her top for droppet, og den er seriøst så flot. Overvej de her, så er der sådan nogle tommelfingerhuller, og jeg har taget den pæneste tanktop indenunder, som man så også kan købe, fordi så har man ligesom noget at style den med. Det kommer i hvert fald i droppet også. I'm overly excited over this. Og det her er så også med det sorte bælte til. Forestil dig sådan, at man skulle i byen, eller ud at spise, eller til en fødselsdag, eller et eller andet, så er det her så flot. Og Katrine er lige hoppet i den gule top, og så vores cargo pants til. Det ser også sindssygt flot ud. I skal lige se en. Jeg har lige taget billeder i det her. Og vi har jo lavet mange sådan outgoing items. Men vi kommer altså også til at lave noget virkelig fedt sådan everyday wear. Så I skal lige se det, Katrine har på, for det kommer også i droppet. Og det ser sygt sejt ud, når man styler begge ting sammen. Det her, det er blusen med vores cargo pants. Det ser så nice ud. Og nu står jeg bare sådan dragt, og så bag så prøver jeg hjem. Ja, lad os mixe det op. Nej, så nice. Jeg kommer til at gå i det der hver dag i september. Så har jeg tanktoppen på, og jeg har faktisk haft den her på meget i hvid, hvor der er mange af jer, der har efterspurgt, hvor den er fra. Den er på Dude 22, og den sidder seriøst så godt. Jeg har min en størrelse small, og så har jeg også lige prøvet vores nye cargo pants. Men det er også lige til sommer. Men de er super flotte, og så er de meget sådan lightweight. De har sådan let materiale, så det er en virkelig god buks til, hvis det stadig er lidt varmt. De er virkelig nice i hvert fald. Ej, også flot. Det er godt, det her. Ja, meget. Klokken den er blevet 4:45. Vi er færdige nu med at skyde, og det er blevet så godt. Jeg glæder mig seriøst til, at I skal se det. Det bliver så nice. Det bliver fucking nice. Nå guys, nu er jeg simpelthen kommet hjem. Det, som jeg seriøst har set frem til hele dagen, det er, at jeg skal stå her i mit køkken og lave aftensmad til min kæreste og jeg. Det er virkelig noget, jeg elsker, og jeg har fået HelloFresh i virkelig mange år nu, så det er bare så dejligt, at jeg ligesom kan samarbejde med jer og få en rabatkode til jer. Herhjemme, der elsker vi det virkelig. Vi får det leveret hver uge, og vi er så glade for det. Jeg er sådan helt sad, når jeg skal lave aftensmad og ikke har mere HelloFresh tilbage den uge. Og i dag, der skal vi lave den her cremede svamperisotto. Det er noget, jeg ikke har lavet før, så jeg glæder mig faktisk, og den ser virkelig god ud, fordi jeg elsker svampe, jeg elsker risotto. Så det bliver bare godt. Med min rabatkode LOUISEDESSERT, så kan I altså spare 1.199 kroner på 5 af jeres første måltidskasser. Og derudover, så kan I også få gratis dessert med resten af jeres liv. Altså et igen. Vitterligt resten af jeres liv får I gratis dessert med. Jeg ville ønske, at jeg havde den rabat. Der vil selvfølgelig være linket i beskrivelsesboksen, men I kan også bare scanne den her QR-kode, så kommer I direkte ind til rabatten. Så ja, lad os finde, hvad jeg skal bruge. Det er vores sidste den her uge. Men man får dem i de her poser. Så ja, den vil jeg bare lige unbox. Så til denne cremede svampe-risotto, der skal man bruge en porre, noget revet parmesanost, basilikum, risotto rice, champignoner, østerhatte, broccolini, som hasselnuts, lidt trøffelolie, noget sojasauce, og så nogle krydderier. Vi har grøntsagsbouillon og hvide løger og urter. Alle kommer også portionsindrettet, så der går ikke rigtig noget mad til spilde. Vi har valgt til 2 personer, man kan vælge til 2 og 4. Og hvis du bor alene, kan du jo også få det her, fordi så har du bare mad til dagen efter. Det gjorde jeg i hvert fald, da min kæreste boede rejse. Jeg vil bare lige have fat i det store skærebræt, og så vil jeg egentlig bare begynde. Det ser seriøst så godt ud, og det dufter virkelig også dejligt. Så nu vil jeg bare lige få dækket bord, og så skal vi lige smage det. Ej, hvor er det lækkert. Kommer den handicappet. Og vi skal se Vikings. Vi er nået til sæson 3, episode 7. Godt. Tak. Og det er en rigtig god serie. Er vi enige? Den er spændende. 10 ud af 10 serie. Hvordan er det, at jeg bare altid laver HelloFresh til os? Fantastisk. Lovligt smage. Ja, den dufter trøffel. Hørte du det?
smager rigtig godt. Mums. Lækker aftensmad. Husk, at jeg har den her rabatkode til jer, så jeg kan spare 1199 kroner på 5 af jeres måltidskasser. Og så får jeg altså også en gratis dessert med forever. Er det ikke vildt? Så kan de få chokolademus med gratis resten af deres liv. Vores yndlingschokolademus. Ja. Så nu trykker jeg play. Nu kommer der en bølge. Ja. Jeg har lyst til at snolde den, så jeg hopper lige ned i 7-Eleven. Skal have bedt mig om at facetime ham, når jeg er dernede, så han også lige kan vælge noget. Så nu hopper jeg lige derned, og så kommer jeg tilbage og viser, hvad jeg fik købt. Så. Okay, så der lå lige en pakke i min postkasse fra Ginette.dk, fordi jeg har købt nogle jeans. Skal jeg sgu ikke have noget. Så jeg har købt en solbærslang. Bedste is. Love it. Maltesers. Det er altså også bare favoritten. Så der er lidt snoller. Vi fik set 2 afsnit Vikings. Og jeg rydder altid mit køkken sådan helt op, inden jeg går i seng. Fordi at, altså, det bliver man bare så glad for sådan i morgen, når man vågner. Og vores lejlighed rydder også ret meget, så jeg skal lige rende rundt og rydde lidt op. Som I kan se, er der lige nogle ting og sager. Og se lige min taske. Jeg har lavet det her led ekstra. Så flot. Så ja, det sidste skal lige ryddes op. Og så skal jeg fjerne min makeup og gøre mig sengeklar. Så fik jeg ryddet hytten op. By the way, når jeg fjerner min makeup, så bruger jeg så sådan kæmpe vatrondeller. Jeg forstår slet ikke, at jeg engang kunne bruge de små. Det var så rart at have sådan en kæmpe vatrondeller. I må godt lige skrive, om I bruger store eller små vatrondeller. Så hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv vatrondel. Så vil jeg like din kommentar. Men det var egentlig 2 dage i mit liv. En mandag og en tirsdag. Jeg håber, I glæder jer lige så meget til vores andet drop, som Katrine og jeg vil gøre. Jeg tror virkelig, det bliver nogle gode billeder. Så I kommer til at se det hele, hvis I følger os på Duo22CBH hedder vi på Instagram. Så vil jeg egentlig bare fjerne min makeup, lige rense mit hud, og så vil jeg hoppe ind i sengen og læse nogle kapitler i mit bog, Fasandræberne. Jeg er snart halvvejs med den. Så ja, tusind tak fordi I så med, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses igen på næste mandag i alle mulige fremtidsvideoer. Hey!